Velkommen til den her test af det store juniorsortiment fra T. Hansen 2019 edition. Vi starter med jordsolen. Jordsol. En cracking board. Der har vi en snortop. Så har vi en ildsøjlefontæne. Så har vi en springvandfontæne. En af de her små blitz, og de ser lidt anderledes ud, end de plejer. Så lad os prøve sådan en. Og den gjorde umiddelbart det samme, som den plejer. Her har vi en stor blitz. Så til sidst her har vi romerlyset med 5 skud, som er et stjerneskud romerlys.